Velkommen til Follow Farmer. Jeg hedder Jens Martin Bramsen, og vi har den 26. juni. Og efter en tør periode her, så ser den ud til at skifte lidt. Vejret ser ud til at skifte lidt, så hvis vi er heldige, så får vi lidt regn her i eftermiddag. Nå, men den her tid på året, der er det jo oplagt lige at gå ud og kigge lidt i marken. Og se, hvad der er gået godt, og hvad der er gået knap så godt måske, og hvad vi kan lære af. Så nu her om lidt, så kommer min gode ven Søren Severin. Og så skal vi lige rundt og se lidt i markerne og se, hvordan det ser ud. Så det kommer jeg lige med til. Hold da kæft, nu vi nåede ikke lige ud i marken, før det gav en ordentlig by her, så vi tager lige en kop kaffe. Nå, det var godt nok en ordentlig by, hva'? Ja, det var godt med 6 mm her. Ja. Nå, men her i Rikard, så der er det jo altid sådan lidt oplagt at snakke lidt om, hvad har været det rigtige niveau i vækstreguleringen. Og det er klart, i år så er det lidt til den tørre side. Jeg har jo kørt Midox Max i stadie 37, men altså, i betragtning af, hvor tørt det er, så synes jeg egentlig, at det er meget passende. Ja, du har kørt én behandling, ja. Ja, én vækstregulering, ja. Men det er jo så, og så har jeg gradueret det. Det kan man egentlig ikke se så meget. Altså, man kan jo stadigvæk godt se, at det står lidt mere op på bakketoppen her. Og at det ligger lidt mere ned her i lavningen. Men det er faktisk gradueret ret meget. Altså, jeg har kørt 1 liter derop. Og måske 0,6 eller sådan noget ned i lavningen. Eller omvendt selvfølgelig. 0,6 op på bakketoppen og 1 liter ned i lavningen. Ja. Et stort spænd. Måske endda mere, faktisk. Jeg kan ikke helt huske det mere. Det var et ret stort spænd. Og alligevel, så kunne det godt have tålt noget mere dernede. Ja. Men det er klart, at den her tørke gør jo selvfølgelig også, at bakketoppene de er lidt mere udtørret end lavningen. Ja, jeg tænker, når vi kommer frem mod høst her, så er det jo vel... Der er maks 5-10%, der vil stå op til høst, tror jeg. Tror du ikke, det er meget passende? Jo. Så jeg tror faktisk, du har ramt den lige, som skulle være med en behandling også. Ja. Så det er nok meget godt. Så kan vi jo altid justere ind efter næste år. Altså, jeg er virkelig glad for den der, det der med at bare køre én behandling, fordi... Jamen, hvis du kører 2 behandlinger, så skal du køre tidligt, og så skal du følge op der. Og tidligt, så er temperaturen tit for lav, så får du ikke nok effekt. Og hvis du kører senere, så er det tit, vi rammer ind i en tørke og sådan. Ja. Og så bliver man usikker på, hvor meget man tør at køre. Så, så det der med at bare køre én behandling, sådan i det der 33-37, det synes jeg faktisk fungerer rigtig godt. Ja. Nå, jamen lad os gå over i viden og kigge. Ja. Ej, så nu får vi våde bukser. Ja, det kan jeg mærke. Hvis vi lige skal vende tørkesituationen. Altså, der er selvfølgelig tørkepletter også her. Vi har jo fået meget mere... vi har haft meget mere vand i jorden fra starten af. Og det gjorde så, at vi var udfordret i forhold til at så vorsæd. Men altså, der er selvfølgelig tørkepletter også i hvedemarkerne. Men jeg har rimelig dyrkningssikker jord. Og så må vi også bare sige, at i forhold til hvede, så har det sådan set været rigtig fint med en masse solskin og sådan noget. Så på den måde, så ser det jo sådan set rigtig fornuftigt ud. Ja. Vi vil hellere have en tørkeplet for meget end en vådplet, kan man sige. Ja. På den her egen her. Men hvad med resten af vækstsæsonen? Jamen altså, det er jo svært at skyde udbytte i en mark. Men lige nu her, der kan man sige, at den kan sagtens give 12 tons. Men den kan også give 10 tons, den her mark. Og det afhænger af de sidste periode, vi har her. Hvis nu er, vi får rigtig høje temperaturer, og det hele brænder af, på grund af, at det bare bliver kogt over inde i planterne. Men hvor meget vandbehov har den? Det er begrænset. Ja, så det er mere temperatur, det ligesom... Det er temperatur, det sidste her. Ja. Det er det vigtigste. Hvis vi ikke kommer over de her 22 grader, så bliver der ikke brugt noget vand til at køle sig selv ned. Ja. Unødvendigt. Ja. Så hvis vi får en lang kernefyldningsperiode der, så... Ja, for der er nogle år, hvor man ligesom hvor det er brændt af. Det er jo hvor det er skuffet. Ja. Så det er lidt sjovt, når vi kommer til høst, hvordan det rent faktisk løber i tanken. Det er altid sådan lidt ubekendt. Hvis det tvangsmodner, og det tager 5 dage af modningsperioden, så har vi i hvert fald mistet tons udbytte. Ja. Det er det niveau. Ja. Så vi derfor håber på en god dansk sommer. Så derfor er det svært at vurdere udbyttet her. Ja. Jamen, jeg er enig. Nå, lad os gå op og kigge i spinalen. Hvordan er det? Men jeg tror, det giver 12 tons, det her. Tror du det? Ja. Ja, vi får se.
Det vil jeg godt sælge den til dig for. Ja, vi kan godt have været et stykke med Nutella der. Skal vi ikke køre op i spinaten og se, hvordan den er i hvert fald væsentligt mere tørke udfordrer? Ja. Kom så. Skal nok. Nå, så fik vi regn igen. Men det er kun godt, for det trænger virkelig her i spinatmarken. Altså, de er jo alt for lave i forhold til, vi skal have frøene med op her. Men altså, ja, jeg håber virkelig, at det kan nå at komme så lidt. Det blev også sået sent, fordi vi havde det jo meget vådt her i april måned. Så ja, det trænger virkelig til noget vand. Ja. Så det er jo sådan set meget godt. Det trænger til noget dansk sommervejr, ikke for varmt. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Men ellers er den sådan set okay ren. Jeg har sprøjtet med Focus Ultra og betonal og så videre. Og så er den blevet regnrenset. Så det er okay. Ja. Det er jo sådan, det der lille stykke derhen, det er jo... altså, det er nogle blomster til byen. Og så er der også lige nogle ærter. Så børnene i byen kan få noget at plukke af. Så man må jo indnødne sig lidt. Ja, det synes jeg også. Det er da fornuftigt, det der. Ja. Ja. Nå, ej, det regner. Det regner ja, det meget. Vi må hellere se at komme hjem. Ja. Så fik vi kigget lidt i markerne. Vi blev lidt våde, og Søren han er kørt hjem. Ellers så ude i markerne står det sådan set ganske fornuftigt, synes jeg. Vores hæden står selvfølgelig lidt tyndt, og især spinaten mangler virkelig vand, så det her det er guld værd med det her regn. Men ellers så ser vi jo frem mod høst. Jeg tænker, at vi høster rejgræs her om 2-3 uger, og så går det slag i slag med det næste osv. Så jeg er i fuld gang med at gå klar til at få kornet ind, og majsaksen skal være klar, og grundladen skal gøres ren osv. Så det står det næste uge her på, og så skal det lige noget ferie, og så går det i gang. Så jeg tænker, at det næste, I kommer med til at se, det er noget høst. Hvis jeg har nogle kommentarer eller nogle spørgsmål, så er I velkommen til lige at stille dem her i feltet under. Så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan besvare dem. Men ellers ses vi til høst. Håber jeg. Hej.